Hej og velkommen til denne detaljerede oversigtsvideo om Yamaha CLP 845. CLP 845 erstatter CLP 745. CLP-klaverne fra Yamaha er en serie af digitale klaverer, der er designet til at gengive lyden og følelsen af et flygel. Og lige netop det gør CLP 845 rigtig godt. Lad os starte med at tage et kig på klaverets design. Yamaha CLP 845 har et klassisk opretstående klaverlook. Det ligner på mange måder et akustisk opretstående klaver og har en meget robust konstruktion. Klaveret har en bred nodeholder, rød filt bag tangenterne og pedalerne, og et kontrolpanel med knapper på venstre side af klaveret. Klaveret fås i fem farver, sort, blank sort, rosentræ, hvid og hvid birk, hvilket gør det muligt for dig at finde det perfekte instrument til dine omgivelser. Klaveret har et keycover, der kan trækkes frem og tilbage, og klaverets samlede vægt er på 60 kg. Tangenterne på CLP 845 er Yamahas Grand Touch S-tangenter i træ. Grand Touch S-tangenterne er designet til at gengive følelsen og responsen fra et akustisk klaver og giver en førsteklasses vægtet følelse. Tangenterne har en tekstur, der efterligner elfenbensfornemmelsen fra akustiske klaverer, og de har også escapement. Dette klaviatur giver en responsiv og taktil fornemmelse, der nøje efterligner anslaget og responsen fra et fly. CLP 845 har Yamahas Grand Touch-pedaler. Det består af en sostenuto-pedal, en soft-pedal og en system-pedal. Grand Touch-pedalerne har til formål nøje at efterligne oplevelsen og funktionaliteten af de pedaler, der findes på traditionelle akustiske flygler, og er designet til at simulere modstanden og responsen fra flygelpedaler. Det hjælper pianister med at opnå en mere autentisk spilleoplevelse, idet pedalerne reagerer præcist på små ændringer i tryk. Disse Grand Touch-pedaler giver også muligheden for at spille med halvpedalteknikker. CLP 845 har et stort udvalg af lyde. De to vigtigste flygellyde er Yamahas CFX koncertflygel og Bösendorfer Imperial-flyglet, ligesom på resten af CLP-klaverne. Disse to samples har deres egne dedikerede knapper på kontrolpanelet. I alt har CLP 845 38 forskellige lyde at vælge imellem, som indeholder både flygellyde, opretstående klaverlyde, e-piano-lyde og lyde og mange flere. Alle disse lyde er let tilgængelige ved at klikke på pilene på kontrolpanelet. CLP 845 er spækket med imponerende teknologier, der bringer spilleoplevelsen så tæt på et flygel som muligt. Grand Expression Modeling er en banebrydende ny teknologi, der gør det muligt for pianisten at bruge sine teknikker til at frembringe den ubegrænsede tonale variation, der er unik for flygler. Denne teknologi efterligner samspillet mellem hammere, dæmpere og strenge på et flygel, og reagerer på pianistens spil med et ubegrænset udvalg af toner. Den indfanger subtile nuancer af intensitet, hastighed og dybde i et hvert anslag. Dette sikrer en mere udtryksfuld, dynamisk musikalsk præstation. Virtual Resonance Modeling simulerer de komplekse lyde, der opstår, når strengvibrationer spredes til klangbunden og andre strenge, og afspejler, hvordan tangenter og pedaler bruges på et flygel. CLP 845 har et kraftfuldt tovejs højtalersystem med diffusorer. Dette højtalersystem leverer en fyldig og kraftfuld lyd. Klaverets samlede udgangseffekt er på 2x45 watt plus 2x45 watt. På CLP 845 får du et stort udvalg af funktioner. Klaveret har en dual/split funktion, som gør det muligt at lægge forskellige lyde på klaveret i lag og dele klaveret i to. Hvis du trykker på knappen Piano Room, har du mulighed for at forme din lyd ved at justere indstillinger som f.eks. lådets position, klarhed, anslag, rumklang og meget mere. CLP 845 har en stor sangbog med mange sange, du kan spille med på eller lytte til. Desuden har den en optagfunktion, en transponeringsfunktion og selvfølgelig en metronom. Når det gælder tilslutningsmuligheder på CLP 845, får du alt, hvad du kan forvente af et digitalt klaver. Det har to standard jackstick, som gør det muligt for to personer at bruge hovedtelefoner på samme tid. Det har også en stereo mini aux-in og to audio out, USB to host og USB to device. Når man bruger hovedtelefoner på CLP 845, kan man nemt høre binaural sampling-teknologien, når man spiller Yamaha CFX og Bösendorfer Imperial-lydene. Denne teknologi får det til at lyde, som om at lyden kommer fra klaveret, selvom at man bruger hovedtelefoner, hvilket gør det nemmere at spille med hovedtelefoner i længere tid ad gangen. For så rundt det hele af, så har CLP 845 meget at byde på. Det har et smukt, klassisk opretstående klaverlook med smukke sidepanelben og en praktisk bred nodeholder. Takket være Yamahas Grand Touch S-tangenter og Grand Touch pedaler, føles CLP 845 rigtig meget ligesom at spille på et flygel. Anslag og pedaler føles realistiske og meget responsive.
På CLP 845 får du et stort udvalg af lyde at vælge mellem, med Yamaha CFX koncertflygel og Bösendorfer Imperial flyglet som de to primære klaverlyde. Det har et kraftfuldt højtalersystem, mange forskellige parametre, der kan justeres under Piano Room-indstillingen, og et bredt udvalg af tilslutningsmuligheder. CLP 845 er velegnet til både begyndere, øvede og erfarne pianister, der er på udkig efter et digitalt klaver af høj kvalitet. De avancerede funktioner, det realistiske anslag og den gode lyd gør det til et fremragende valg til hjemmebrug, undervisning og endda professionel øvning. Tak fordi du så med. Thanks for watching. We hope you enjoyed this video. If so, give it a like and consider subscribing to our YouTube channel, so you don't miss future videos. We're the leading retailer of digital pianos, stage pianos and keyboards in the Nordic countries, so come and visit one of our stores in Copenhagen, Aarhus, Stockholm or Helsinki. You can also visit our website or social media to get inspired. Go play piano.